bedste kamp, der tror jeg har 2-6. Der er en 3-0 hjemme mod Midtjylland, hvor vi næsten sikrer mesterskabet. Den var stor og en vigtig kamp, vi vandt, så det var stærkt. Og så har der Nordsjælland-kampen ude, hvor vi ikke har vundet i rigtig lang tid. Der personligt leverer en god figur, men som hold, der kører vi også Nordsjælland over og vinder 3-0 ude. Og det satte også ligesom et stærkt aftryk på, at i år, det er vores år. Det bedste mål, hvis jeg lige skal huske tilbage, det må være Vafro oppe i Sofia. Ja, jeg var ikke selv med, men det var en tordenhammer uden lige, så det er den, der lige springer først frem i hovedet på mig. Jeg så den hjemme i stuen og blev rimelig glad, da det var, så det var et vildt mål for 30 meter og banker den ind. Det er måske once in a lifetime. Han har prøvet lidt siden, men har ikke ramt den i røven. Personligt må det være mit derbymål mod Brøndby i overtiden. Det var et stort øjeblik, så ja, personligt må det være den. Indskifter Jonas Svend, som har været væk så længe. Så som hold, der igen mod Atalanta, der vil gå videre til europæisk grundspil. Jeg var ikke selv med, men der var jeg fandme glad, og det var en vild måde at komme i Europa League på, så det var også stort.